Hej alle sammen, og velkommen til en video. Nu vil jeg prøve at eller jeg har købt den her modellerbox, så jeg vil prøve at åbne. Oh my god, det er lille! Jeg hader lille. Eller, jeg elsker lille, men det skal bare være. Ja, det er dumt. Okay, jeg prøver at skære det her lorte. Morselin. Jeg lavede rigtig fordi der er lidt sjovt. Jeg kommer til at tænke på. Og selvfølgelig også fordi, at min stormand så sådan der. Jeg gerne ville kigge, men jeg lavede videoer på YouTube. Jeg har ikke sådan noget. Godt. Ja. Okay, jeg kan seriøst ikke mere ved det her. Okay, det var så den video for i dag. Jeg håber, I kunne lide den, og husk at like og skrive sådan og subscribe og abonner. Ja, abonner. Abonner. Ja, okay. Det var sådan en video i dag. Husk at like og